På en institution med næsten 900 elever er det uundgåeligt, at problemer opstår. Derfor har man på Esbjerg Gymnasium indsat 2 problemløsere og i høj grad problemforebyggere. Det er Knud Wichmann og Jesper Madsen, der har det ærefulde hverv. De 2 idoler omtales dagligt som pedellerne. Allerede tidligt på dagen begynder de første problemer at opstå. På herretoilettet har en forvildet elev glemt at tjekke bestanden af toiletpapir, inden han har benyttet sig af faciliteterne. Jeg skal nok ikke nå det. Et stykke. Samtidig lokale 017 har en gruppe førstegærere netop fremlagt om den spanske borgerkrig. I en ren naiv glædesrus over deres fremlæggelse har de hævet klassens kort alt for langt ned. Tilbage på pedelkontoret under alt fred og idyl. Har Birgit også ansøgt dig på Facebook? Ja, selvfølgelig. Indtil den første alarm løber ind. Jamen det er da alvorligt. Hvis man sidder der og mangler papir, så er det alvorligt. Så bliver man nødt til at skynde sig. Og det er også dit job, det gør. Jo. Knud, I bliver jo tit kaldt ud til kort, der er for langt nede i klasserne. Hvad er det første, du tænker, når du har sådan en opgave? Idiot. Kort efter Jesper Madsens dristige toiletaktion er Knud Wichmann ankommet i lokale 017 til de fortvivlede førstegærere. Er det roligt? Se nu her. Sådan. Med nærmest Big Brother-lignende tilstande på Esbjerg Gymnasium er det nemt for pedellerne at opsnuse de værste problemer. Et af de mere alvorlige opstår lige inden fyraften. Så for helvede, nu har vi en 424. 424. Nej, det er en banan igen. Dette var historien om Esbjerg Gymnasiums pedeller. Se med i næste uge, hvor de 2 idoliserede skikkelser endnu en gang skal klare hverdagens hårde dyder. Deres fornemmeste opgave bliver blandt andet at lære rektor Erling at lave et velfungerende PowerPoint-show.